bare hjem igen i Vendsyssel. I dag tog der tur til Tås. Det er alligevel mange år siden og sidst var her. Her kom vi jo mødt som bedre, da vi boede ikke så langt herfra. Men det er nu så skønt her med de gamle flotte huse, og det er egentlig natur. Og mine oldeforældre kom fra Tås lidt ude på Bedegård, det her Timandsholm. Jeg skal snart over her nu øen. Kan I her godt?